går den rigtige vej og får endda holdt højre hånd. Men igen, der er det altså voksen fodbold mod U19-spillere. Hovedstøds! I just want to say congratulations to Endoy because he's a fantastic player and also a great friend. We just start, so we have to keep it up until the end. Vavro, der blev indskiftet til stedet for Gjelland. Det er godt tryk af Vavro! Jeg tror faktisk, det er min far, der kaster den, og får den lige præcis high-fivet, og ryger så ellers ned i en hyldest af mig selv bagefter. Så det var meget, meget stort øjeblik. Det ser rigtig godt ud. Vi bliver bedre og bedre hele tiden. Og herovre kommer Hartebur, og Jan Gomez, så godt reageret. Jesse Jordanen. Der er ikke mere. Det er slut. Andreas Cornelius viser her, træder ind på sin gamle hjemmebane, siger, den sparker jeg. Cornelius, og ind til Jesse Jordanen! Kæmpe redning af Jesse Jordanen! Knuser for Cornelius, men vild triumf for Jesse Jordanen. Og så ligger afgørelsen for fødderne af Dennis Vavro. Her kan han sende dem på vej ind i Europa Leagues gruppespil. Det går! FC København slår Atalanta ud. Fuldstændig vanvittige scener. Og spillerne eksploderer rundt om på grøntsværen. Tilskuerne går mok. Ståle Solbakken på vej i sit vanlige ridt. Jeg vil bare si at det er magisk, det er fantastisk for alle. Det er helt rød. Godt lagt ned her, muligheden! Ja! Så står det 2-1, der var Robert Skov! Og får ikke 3 point der! Robert Skov! Og det her venstre ben! Og skyde til ham, og han kan jo altså gøre det, og det gør han også! Her skår han til 2-1! Robert Skov, han vil gerne løse det skyde. Ja, for Skov! Man skal skyde for at score. Det har jeg altid fået at vide, så ja, jeg skyder også på meget, så det er dejligt at se, at der er nogen af dem, der går ind. Skov, galvej rundt om Jon. Højre fod, så ligger det. Det er Jonas Vind! Indskifter en Jonas Vind, som har været væk så længe. Nu skader. Kommer ind og sparker prompte til det. Det har gået over al forventning, det må jeg sige.